Velkommen ombord. Ja, så tager vi. Så bliver det sgu søndag igen. Som tiden der går, og søndagene, de hurtigt kommer. Nu, i min sidste video, der så I lidt omkring, hvor vi bor henne, og hvordan det ser ud. Så nu tænker jeg, at i dag, så skal I da lige introduceres til, hvor vi arbejder henne. Og det vil sige, at nu tager vi lige en køretur herfra, hvor vi bor, og så ud til flyfeltet. Så kan I få en eller anden form for idé omkring, hvordan og hvorledes, og det giver nok lidt mening. Så tager vi lige på den anden side, sådan der. Så bor dernede i nummer 911. Det kan man så ikke se, men udsigten og det hele der. Så nu vil jeg i bedste håndholdte stil, dogmestil, køre ud af i min lille Suzuki Jimny. En meget sjov lille bil. Det venter lidt. Sådan der. Og det er jo selvfølgelig en dokumentering af noget, man ikke må. Man kan køre med telefonen i hånden og så videre. Men det går sgu nok. Men nu er vi som sagt på vej ud til lufthavnen. Undervejs der passerer vi den lokale losseplads. Den kan man ikke se så meget. Og den lokale kirkegård. Kommer lige herinde på højre hånd, når vi kommer hen over bakken. Mens jeg har været her, har jeg set 2 begravelser, så det er ligesom alle andre steder. Folk kommer, folk går, og nu kan vi se, hvordan den dukker op, og alt det hvide, det er jo kors. Så, og når der ligger sådan en stor bunke, som der ligger derinde, så er det ensbetydende med, at det er det, man så graver op. Det er meget kulørt, hvis I kan se det. Med farver og fester, hvad har vi og så videre. Så, men vi kører tilbage på vejen igen. Herind til venstre, der kører man ind til den lokale losseplads. Der har jeg ikke været. Der er ikke så spændende. I hvert fald lige høre, hvad der er i radioen. Det er sådan lidt 413. Det er sådan set meget hyggeligt. Man kan sidde og høre det der grønlandske. Det er sådan meget beroligende faktisk. Jeg aner ikke, hvad de snakker om, men det er hyggeligt. Og så spiller de sådan noget dansk pop, grønlandsk popmusik og så videre. Ja, altså jeg ved ikke, om det er mangel af bedre, hvad jeg skal sige. Jeg ved det ikke. Men skid nu med det. Vi håber på, at der kommer en sang undervejs. Så køber vi det ud af. Det I kan se lige ud over på baggrunden, så er der faktisk et sted, hvor der ligesom man kan se, at der har været brudt noget. Det er der, de har anlagt sprængstofdepotet. Til alt det sprængstof, de har brugt i forbindelse med, at de har sprængt fjeld i stykker for at få plads og lavet lufthavnen. Så skal vi lige i et sving igen her. Ja. Og vi kører 55 km i timen. Det kan godt være, at det virker hurtigt, men det er fordi, det er en lille bitte bil. Så. Forud, der kan I skimte den eksisterende lufthavn. Og så er det her, man skal sætte blink på bilen. Det har været gjort. Fordi nu skal vi ind i området. Og i dagens anledning vil jeg være med at bruge blinklyset, men koncentrere mig om gearet. Men vi kan jo ikke multitaske. Og nu bliver det nok lidt bumlet. Sådan er det at køre herinde. Så nu er vi kommet ind i området, hvor de er ved at anlægge vej, en kommende vej herud til den nye lufthavn. Og ja, det går lidt op, og det går lidt ned, og sådan er det. Stadigvæk et stykke vej endnu. Herinde til venstre, der kan vi se, der ligger lufthavnen. Og hey, i dag kan det være, at jeg skal ud og flyve en tur hen over indlandsisen. Det glæder jeg mig til. Jeg håber, det kan lade sig gøre. Jeg ved ikke, hvad det er for en vogn, der kører foran. Om det er lortevognen, Nuga-bilen, som de kalder den, eller om det er noget andet. Nuga-bilen, det er den der tank, der fiser rundt og tømmer folks septiktanke, for derefter kører det et eller andet sted hen ned i byen, hvor det så bliver pumpet ud i vandet. Ikke så lækkert igen. Der er ikke noget rensningsanlæg her i byen. Den tank kan man lige vende sig til. Jeg havde ikke troet, at jeg skulle vinterbade, men det tror jeg lige, jeg dropper. Så nu kan vi begynde at se ude i baggrunden, at der dukker noget frem.
Og det er fordi, vi er ved at være der nu. Hen til venstre, der kan vi se den nuværende landingsbane. Som jeg har forstået det, så bliver den fremadrettet, så bliver den en del af den nye vej ud til lufthavnen. Så det er også træls, han ligger der foran, så tager han alle vores gode billeder. Må han køre lidt langsomt her. Så. Nu begynder vi faktisk at nærme os noget, der ligner noget. Jeg kan da se, at de har gang i asfaltudlægning i dag, så det er jo dejligt. Det er jo søndag. Det er ikke meningen, de plejer at lave asfaltarbejde om søndag. Det er kun, hvis de er lidt presset og lidt bagud, men de vil jo gerne være færdige til den 15. september. Så nu kan vi se Munks asfaltværk, og der er gang i kedlerne. Det er godt, fordi det betyder, at så er de ved at lave asfalt. Og det kan vi godt lide. Så når man så kører herud på en søndag, når man ikke har andet at lave, og sådan lige, så kan man godt lige tage smut ud og se, hvad gutterne laver hovedet. Det gør sgu ikke så meget. Så nu kører en af asfaltbilerne. Han ved at hægte mig på. Men det er en, der ligger asfaltværket. Så sådan ser det ud. Bummelum. Vi er stadigvæk i røven af Nuga-bilen. Men nu drejer jeg ind. Nu bliver det bumpet, så hold godt fast. Det er lidt sjovt, min lille ven Jimny her. Han er altså lidt sjov at køre. Men man må kun køre 30-40 km i timen herinde. Det er også rigeligt hurtigt, når man kører på de her lorte grusveje. Så, og der står nogle af Munks container. Det er dem, de får bitumen i. Det er helt stivnet og størknet, når det bliver hældt, eller efter det bliver hældt på. Og så stikker de sådan 2 varmelemmer ind i bunden af dem og varmer det op, og så er det lige fiksen færdig, klar til brug. Nå, nu kører vi faktisk op på den nye landingsbane. Bum. Sådan der. Og der kan vi se, der ligger nogle borekerner ting, så det er til lysene. Og vi kører lige her i midten. Bum. Og så tror jeg lige, at jeg slukker for den grønlandske muse, fordi hun er sgu da ikke sjov at høre på i dag. Nå, men der kan I se borekerner. Se, det er en borekerne. Og der kan I se, hvordan... Jeg tager lige den næste, der kommer hen. Det er vist 30 cm. Og så monterer de nogle forskellige ting, og så er til sidst, og det hele bliver... Ja, så kommer der et lys i. Det er så centerlyset. Det er det, vi kan se af derude. Nå. Hvis I bemærker det, så er der sådan nogle hvide sække. Hvide ting på banen. Det er fordi, at der er hvide kryds på banen. Og det er for, at piloter, der lander, de ikke skal tro, at det er her, de skal lande. Så det indikerer sådan set bare, det er en no-go-zone for flyene. Og som I kan se, kører vi lige langsomt, så er der fyldt godt med sandsikker ovenpå, fordi det hænder jo, det blæser en kende. Ikke så meget her faktisk, som i Nuuk, men det skal gerne blive liggende. Der har vi en af dumperne. De er edderspark med store, når man står ved siden af dem. Men de henter stener og ting og sager. Så ind til højre, det er sådan set, der har vi alle deres materialer, de selv har knust. Der er knust maskiner. Så der er 02 og 25 og 58. Der er sgu en god blanding af lidt af hvert. Nå, nu kører vi ind på A Taxiway, den kommende vej ind til terminalen. Nye terminal. Og til venstre, der ser I de nye hangar, og i midten, Bummelum kommer frem. Der er servicebygning, og til højre, det er sådan set den kommende terminal. Så der har vi det her, flyene skal holde parkeret foran, og så videre. Og vi kan se, at Munk, de sådan set er i gang. Lad os lige køre hen og sige hej. Og det er så nu, jeg lige skal holde øje med, hvem er hvor, kører hvordan og så videre. Så jeg kan se, at der er 2 hold, der er i gang. De vil lave her i hjørnet på skulderen. Nå, okay, han hælder asfalt i. Det er altså ikke normalt. Han har åbenbart haft noget til overs. Ja, det var godt tilsyn, at lige kommer og ser det. Der er en lastbil fra før, den skal op og gøre sig klar.
han glæder sig til næste uge, så kommer Lene op. Ja, sådan er det. Men nu ser jeg bilen, og der er 3 tromler i gang samtidig med. Så der er gang i den her. Men ja, så har I set, hvor vi arbejder henne. Så alt det her, det bliver asfalteret, mens jeg har været her. Og alt det her ind til venstre, det mangler at blive asfalteret. Men det kommer i løbet af de næste par dage. Så bliver der sgu dyttet af mig. Jeg ved, hvor den blev dyttet. Hallo? Ja, må jeg se, hvad det er. Nå, men det var sådan en lille tur for, hvor jeg bor, hvor vi bor, og hvor jeg arbejder. Så nu vil jeg jo se, hvad de har gang i. Men ja, håber I har haft en god søndag. Og vi ses inden længe. Hej.